Så det, der skal rustes lidt rundt på i jeres mindset, det er det her med, at formålet med livet er ikke vækst. Det tror de jo ude i vækstcentrene, det ved vi godt. Det er også derfor, det hedder et vækstcenter. Det er ikke formålet med livet. Formålet med livet er glæde. Og resultatet af at dyrke glæden, det er vækst, bevares, men det er ikke formålet. Kan I se det? Det ville være meget fint, hvis skolerne lige fik den med. Der er de så ikke lige helt endnu, vel? Nej. Og fundamentet for livet, det er faktisk frihed. Så I er så frie, at I kan bruge jeres skaberkraft til at fuck jer selv op med, eller til at bakke jer selv op med. Okay? Det er sådan en helt teenage, vil du fuck op, eller vil du bakke op? Det er det valg, I tager dagligt, en milliard gange om dagen, i form af hvad? I form af jeres valg, som giver konsekvenser. Og man skal ikke træffe ret mange valg, der giver dræbende konsekvenser, før det bliver lammende. Og man skal faktisk heller ikke træffe ret mange valg, der er nærende, før man faktisk føler, at man får en lille form for break. Og man egentlig sådan føler, at nu kører det. Okay? Så det er sådan meget fint og hurtigt at justere på faktisk, til den ene retning og til den anden retning. Så de er, der har de der knokle-pæse-tendenser. Når I bliver stresset og presset, så er de begynder at presse på, men nu skal I også vækste og alt muligt. Og så forværrer I faktisk bare jeres traumer. Eller I begynder på at lave, i stedet for et projekt, så laver I 5 gerne på én gang. Og de er alle sammen med til at dræne jer og stresse jer og faktisk give jer mindre energi. Og når I ærer jer selv, så er det, I finder tilbage til det der, hvad er det, der giver mig glæde, indtil essensen af det er min valg i tråd med det. I kan lave en liste. Alle de ting, jeg laver, hvor mange af dem giver mig glæde. Alle dem, der ikke giver mig glæde, de skal ud. Og så ryger I alt jeres mindset. Egoet begynder at rejse sig. Det taler om penge og tid som noget af det første. Så kommer svigermor og hunden og babyen og bla bla. Jeg ved ikke lige, hvad I kan diske op med af ting. Og det er det, egoet skal gøre. Og så er det pause og lige hele det og have fat i den der spirituelle vibe af, jeg bestemmer selv. Jeg kan, det er alt det, jeg vil, det er der ressourcer til. Og så er der lige en omstillingsperiode. Og så er I faktisk ret hurtigt kørende igen. Ikke? Så når vi holder på vores modstand, så stagnerer vi. Og derfra der begynder vi faktisk at kede os, fordi vi ikke kaster os ud i nye ting. Så det bliver ufrit. Det bliver klaustrofobisk for mig faktisk. Og man bliver utålmodig og lidt rastløs og lidt vred, kunne vi godt sige, uden at fornærme nogen, ikke særlig? Når vi holder fast og stiller os selv i sådan en lille hesteboks og er sure over, at der er bare nogen, der skal sådan åbne boksen, så vi ude kan smage alt det, vi gerne vil have. Når hver gang vi gør det, så er det fordi, vi enten hænger fast i fortiden, eller fordi vi frygter fremtiden. Ofte begge, men det er en snær. Kan I se det med den udfordring, I delt? Der er måske noget af det, I hænger fast i fortiden med. Der er noget, I ikke har fået kigget på, noget, I er bange for, noget, I ikke vil have, skal ændre sig. Eller der er noget, I frygter i fremtiden, hvis I gør sådan og sådan. Hvad så med det parforhold? Hvad så med det firma? Hvad så med bla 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 bla? Kan I se det? Så det handler egentlig om, når I finder jer selv i den der hesteboks, og stop op og spørge jer selv, hvad er det, der trigger mig i fortiden? Hvad er det, der trigger mig i fremtiden? Rydde det af vejen, og så bup, ryger den op, og så er I ude og videre. Kan I se det? I behøver bestemt ikke at regne det ud på forhånd. I kaster jer bare ud i managen, og så livet vil vise jer det. Kan I se det?